Aver kam til den her video i dag, der vil jeg gerne spille Agario.io. For det... Jeg ved ikke hvorfor. Men... Lad os se, altså... Altså min rekord i Agario.io, det er 1600... Jeg føler ikke, jeg er selv særlig god, men det føler jeg selv, at det er ikke lidt værdigt sættet for mig. Kan jeg fordele mig godt? Kan vi bare helt fordeles, når man er lige, når jeg er stor? Nu går folk også efter mig på, når man er næsten. Åh, der er meget med mig, eller de her små dimser. Det er der i hvert fald meget. Åh, det var farligt det der. Team, okay, det gider jeg ikke. Jeg skammer ham, så bliver jeg overhovedet. Det er lige at kommentere. Okay, I'll go. Yeah, it's okay. So, I'll go. Yeah, I'll go. Yeah, I'll go. Yeah, I'll go. Yeah, I'll go.